Nu spiller vi på Grow Garden i 30 sekunder, indtil jeg kommer til at kede det. Oh, what? What is happening? Hvad fanden? Jeg tror lige, der var jordskælv. Happening? Hvad fanden? Jeg tror lige, der var jordskælv. Nå, jeg har spillet det her, siger jeg bare lige. Alle de her ting. Bare roligt selv. Jeg har ikke engang fået nogen af de her ting. Selv. What? Hvad sker der? Hvad sker der? Nå. Hvad hedder det? Der sker alle mulige ting. Lad være. Og sådan noget 15 QA. Jeg ved ikke, hvad det hedder. 1000 QA eller andet. Jeg har også en bjørn / bi. Og så har jeg også en edderkop. Min ven siger altid, den myre. Jeg ved ikke hvorfor. Og så... Jeg har også en snegl. Tror jeg. Nej, er den væk? Nej, den er her. Min snegl er her. Nej, min ord, min jeg. Nej, det gider jeg ikke, det er lort. Hvad skal vi spille? Jeg vil gerne lave mave. Hvad fanden hedder det? Maveslikker, tænkte jeg. Er det hedder? Er det ikke det hedder? Maveslikker. Ej, det er altid sådan noget lortemusik, der er altid på. Og nu kom der noget. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men... Hvad skal jeg? Er på førstepladsen et eller andet? Nå, men der skulle der nogensinde... Hvad? Det kan du... Hvad? Jeg røg bare ud med det hele. Lad nu være. Altså... Okay, jeg så den i kanten. Hvordan jeg gør det her? Hvor fanden klapper de over? Jeg skal sgu da 100 meter op. Jeg kan ikke klappe meget. For helvede, jeg rammer på kanten. Jeg rammer kanten. Se, nu kan de ikke komme op, eller hvad fanden de gør. Nu kan de ikke drille mig. Jeg tror heller ikke, jeg kan komme. Ready? Hvad? Nu fik jeg lige bare 10 coins. Ej, han lille gå nu, lad være. Er det mig, eller er det nogen andre? Ej, hvor nu gider jeg ikke det her. Og nu spiller vi Taxi Boss. Nu er jeg ligeglad. Nej, jeg så et spil, som der var ordentligt. Det så... Jeg gider ikke det der loading hele tiden. Hvad fanden er det her? Er det, vandrutsjebaner? Er det vandrutsjebaner? Gå nu væk. Nej, jeg skulle da en kugle. Hvad fanden? Hvorfor er gås ud af den her lyd? Nå, jeg ved ikke, om I kan høre det, men jeg får i hvert fald. Nej, stille og roligt. Skal jeg prøve at flække ham der? Og jeg kan bare gøre så hurtigt, jeg vil. What? Nå, det er derfor, man skal slow down. Okay. Sådan der. Hop, parkour. Nej, altså, de snyder. Jeg gider ikke mere. Bad cat. Må godt være katten. Koster altid Robux, det der lort. Skyd. Hvad skal jeg? Jeg tror, vi skal se en film. Nej, det gider jeg ikke. Hvorfor danser jeg? Tag lige den her banan. Skal jeg skyde på den? Skal jeg spise det her? Nå. Pil op. Start.
Hvem er det? Kan jeg prøve at skyde hende? Skip. Nej, jeg vil ikke skip. Jeg vil ikke skip. Jeg ved ikke, hvad det er. Er vi level 7? Kæft, jeg er god til det her. Nu skal jeg skide. For helvede, jeg kan ikke gå på toilet. Ej. Hvad skal vi? Hvor var der 500 mennesker i det her spil, som... Der er nogen, der laver et eller andet her. Skal vi tage bananen ud, eller hvad? Står det ikke. Skal bare udlægge. Jeg er lige level op. Og så kom. Kattemor, så kom. Så kom kattemor. Nå. Okay, man skal være i level 3 for at komme herop. Og man skal være i level... Jeg forstår det ikke. Hvilket level er jeg på? Okay, jeg er på level 3, så jeg kan godt hoppe herop sådan her. Jeg kan gøre sådan her. Okay, hvad står der? Giv mig det sværeste. Man skal være i level. Hvilket level skal man være på? Hvad? Jeg forstår det ikke. Spis nu. Needed level 4. Et eller andet. Oh my god, jeg gider ikke det her. Jeg gider sgu ikke det der, jeg spiller med. Nu spiller vi Mr. Beast. Det lyder som Mr. Beast. Så kom. Hvad? Jeg skal vinde 100.000. Jeg skal vinde 100.000. Okay, det her bliver lidt svært. Fordi jeg ved ikke engang, hvad jeg har gjort. Jeg tror, det var sådan en stige, man bare kunne sådan gå igennem. Kan man ikke dø? Jeg forstår det ikke. Okay, fint, jeg lader dem lige gøre det hele. Så skal man lige... Man gør sådan her. Gør man sådan her. Det er den her vej. Det er sgu da sådan her vej. Du tester, ja. Nej! Ej, hvor er det irriterende det her. Kom nu. Jeg er lige glad, hold nu kæft. Lad dem bare gøre det her. Okay. Jeg tror, jeg kan lave jump. Nej! Nej. Nu. Lad mig bare gøre det her, please. Okay, nu bliver jeg sur. Hvis jeg ikke gør det nu, så giver jeg 500 raccoons væk. Jeg ved ikke engang, hvad det er i Grow Garden. Men jeg er færdig. Tak for at I så med. Vi ses. Hej.